velkommen til Brøndby Junior TV. Vi i dag tager ud på stadionet til kampen mod FC Nordsjælland. Og der er en helt speciel grund til det, og det er fordi der er fastelavnsfest. Så skal vi ikke gå rundt og se på det. Skal du ud og se kampen her senere? Ja. Hvad er du ved at få malet på kind? En delfin. Hvorfor det? Det ved jeg ikke, det havde jeg lyst til. Er du god til at male? Ja, jeg synes det går okay. Hvad maler du mest sådan? Lige i dag, så tror jeg, at vi kommer til at male flest brønden. Er der så nogle bestemte tegninger, som du øvede dig meget i? Ja, jeg har øvet mig rigtig meget i sommerfugle og i blomster og også lidt i delfiner. Synes du, det er svært at male de der brønde? Jeg synes, det er udfordrende. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg skal nok blive god til det i løbet af i dag. Maler du i din fritid på lærer og sådan noget? Det gør jeg ikke så meget, nej. Det bliver mest til børneansigter. Hvad er det, du klædt ud som? En mumie. Hvorfor er du klædt ud som en mumie? Fordi jeg godt kunne tænke mig at vinde noget Brøndby-tøj. Er du ude at se kampen bagefter? Ja. Også i udklædning? Nej. Hvorfor er det, I slår katten og tønden her? Fordi ja, vi skal have det hyggeligt for de mindre børn. Er det koldt at stå her? Ja, men det er hyggeligt. Sebastian, du er simpelthen klædt så fint ud, så vi vil bare sige tillykke, og så får du en lille præmie. Værsgo. Tak.